så alle sammen. Jeg går lige og lukker døren. Sig der. Så godt jeg kan i hvert fald. Hold kæft, hvor er jeg glad. Og vi hører hvorfor. Fordi jeg starter på den her kanal igen. Er det ikke bare vildt? Jeg har stadig 29 subscribers. Og det er bare vigtigt jo. Fordi 29, det er meget. Og det er mere end min ven, donsgaming.dk. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men jeg havde jo også mine 2 andre kanaler. En fik 1 subscriber, og den anden fik 4 subscriber. Og der tænkte jeg bare, fuck det hele. Nu skal vi tilbage til det gode. Vi skal tilbage til 29 subscribers. Og jeg brænder mere for at lave YouTube-videoer. Vil I høre hvorfor? Fordi I ser med. Og jeg har jo også fået en iPad. Så prøv lige. Jeg har også fået en iPad. Det er den, jeg filmer med nu. Og så har jeg også min telefon. Så nu har jeg 2 filmmaterialer. Jeg bruger nok med min iPad. Men og ja, jeg synes bare, det er så vildt, at jeg er kommet tilbage. Og jeg håber bare, at alle jer, der har subscribet mig, vil komme tilbage. Og ja, altså, det er bare vildt. Det er vigtigt. Det var det vigtigt. Og ja, jeg vil bare gerne sige tak til alle jer, der ikke har afsubscribet mig, eller hvad det nu hedder. Fordi, fuck, det betyder meget for mig at være tilbage igen. Så, men altså, vi ses i en anden video. Hej hej!